Thank you.
Marshall for yourself, girl. Thank you.
Også i vores pulje. Er det? Er det? Vi skal ikke møde de der røde og sjove. Er de gode? Hvilke? Det håber jeg. Jeg tror også, de er gode. Men de er gjort. Jeg har set. Kigge, Chris.
Kom over. Kom igen, kom nu, Chris, på duel. Godt i bil! Godt i bil! Godt i bil! Godt spil, I gutter. Super, drenge! Kom så. Aktivitet, Mikkel!